Hej alle sammen, og velkommen til den her kanal trailer. Mit navn er Christian, det her er Christians fede dag. Jeg vil fortælle, hvad man kan opleve på min kanal. Man kan for eksempel opleve pinligste videoer og cheat ting. Og man kan også opleve Ask Me og Dare Christian. Man kan opleve challenge og Q&A's. Alt muligt fedt på den her kanal. En lille smule gaming, men ikke sådan de helt store vlogs. Ja, det var det, jeg ville sige. Men vi ses til god gang.